Her er en skole. Godmorgen. Vi kunne have valgt en friskole som den her. Eller en efterskole som den her. Nu er det så en folkeskole. Danmarks 715.000 grundskoleelever undervises på skoler som disse. Og på denne skole går omkring 500 af dem. Vigtigheden af undervisning ses tydeligt ved at stå som den suverænt største enkeltpost på kommunernes driftsbudgetter. Så det er kun naturligt, at der er et vist fokus på området, og det er både på udvikling, mulige besparelser, og så selvfølgelig effektivisering af det produkt, som lærer og pædagoger står for, elevernes udbytte. Der skal med andre ord præsteres. Og for at sikre et fortsat højt niveau, brugte skolen her i 2010 omkring 200.000 kroner af sit budget på efter- og videreuddannelse af skolens 50 lærere og 8 pædagoger. I løbet af det seneste skoleår har jeg været på et enkelt etdagskursus i matematik. Men set på landsplan viser en undersøgelse foretaget fra Danmarks Lærerforening i 2010, at selv om 8 ud af 10 lærere tillægger kompetenceudvikling stor eller meget stor betydning i forhold til at kunne levere god, kvalificeret undervisning, så oplever under halvdelen af lærerne reelt at have muligheden. Der er en intern forståelse for, at pengene ikke hænger på træerne, og at kurser er dyre. Det er ikke noget, man kan få lov til, hvis det er, at man lige bliver inspireret til det. Man skal være helt sikker på, at man kan bruge det, også fremadrettet. Ellers er det både spild af tid og penge. Kurser kræver en hel del planlægning, for det skal passes ind i skemalægningen på linje med undervisningen. Ja, tid og penge gør, at lærerne ikke kommer ud af skolen hvert år, selvom det vil gavne både dem og eleverne. Men hvad nu hvis man rent faktisk, ved at prioritere lidt anderledes, tænke nyt, vende bøtten, så at sige, kunne give alle lærere og pædagoger i grundskolen fri adgang til målrettet faglig inspiration og ny viden, som de kunne tage med sig og bruge direkte i undervisningen. Løsningen hedder LærerTV. En tv-kanal på nettet, hvor alle lærere på alle tidspunkter af døgnet kan få ubegrænset adgang til den nyeste viden og inspiration til brug i deres undervisning gennem professionelt producerede film. LærerTV kunne se sådan her ud. Der var en kollega, der kom til mig og sagde, dybest set så ønsker vi jo at beholde alle eleverne i klassen. Og det uanset hvilke behov eller hvilke forskelligheder de har eller talenter for den sags skyld. Og det fik mig sådan til at tænke, ja, hvorfor skulle vi ikke ville det? Og der kommer vi altså bare meget længere i den proces, når alle i klassen har det godt. Og det er jo logisk, fordi du kan jo ikke arbejde godt i en klasse, hvis du ikke har det godt i klassen. Altså, det er ret simpelt. Og det gælder både for den enkelte elev, og det gælder som klassen, som en gruppe. Og i sidste ende, så gælder det for mig som underviser. Når det lykkes sådan at lave et fællesskab omkring en ting, eller et emne, eller et projekt, så er det bare sjovere at være her. Og så kører alting bare meget lettere. Inspirationen til LærerTV kommer fra den britiske kanal Teachers TV, der startede i 2005 som en regulær digital tv-kanal, og som i løbet af få år har oplevet en eksplosiv vækst i antallet af brugere og visninger på nettet. Statistikken fra Teachers TV er ikke til at tage fejl af. Over 400.000 registrerede brugere, mere end 3.000 forskellige videoer afspilles hver uge, over 400.000 visninger om måneden. Og de engelske brugere giver Teachers TV topkarakter. 72% har fundet inspiration fra videoklip og brugt det i undervisningen inden for den seneste måned. 50% føler, at Teachers TV har skabt større respekt om lærerfaget. 75% mener, at Teachers TV har gjort dem til bedre lærere. Her i morgen så skal jeg undervise en 5. klasse i idræt. Det var fantastisk, at jeg kunne gå ind på internettet og se en kort video. Få inspiration til at lave en ny leg sammen med børnene, og på den måde forbedre min undervisning. Fordelene ved LærerTV er mange. Ved at vise klasserumssituationer, formidler filmene virkelige undervisningssituationer,
og vandrap. Det gør det let for lærerne at overføre direkte til egen undervisning. Da alle har fri adgang til kanalen, spredes ny viden, nye idéer og gode erfaringer hurtigt i undervisningsmiljøet. Så ofte så har vi jo bare brug for idéer til at gøre tingene på en ny måde. Det behøver sikkert at tage en hel kursusdag. Web-TV kan rumme mange formater. Fra enkeltstående korte klip til længere sammenhængende indslag eller lektioner. Og lærer-TV er on demand. Hvis man vil vise det til en kollega, har man det lige ved hånden. Lærerne motiveres via lærer-TV til at bidrage med egen viden og kommentarer, hvilket yderligere styrker lærernes faglighed og identitet. Så må du ikke lave for lange sætninger. De økonomiske fordele er også til at få øje på. Udgifter til transport, diæter og vikarer i forbindelse med kurser kan reduceres. Driften af en lærer-TV-kanal er langt billigere end skolernes nuværende kursusbudget. Og alle landets lærere har adgang. Og med ganske få justeringer kan lærer-TV nemt finde anvendelse hos stort set alle øvrige faggrupper inden for det offentlige. For eksempel gymnasielærere, socioassistenter eller børnehavepædagoger. Professionshøjskolerne står i dag for langt hovedparten af lærernes efteruddannelse. Vi har derfor både viden og den tætte kontakt til kommunerne og skolerne. Lærer-TV er vores bud på at skabe nye løsninger på efteruddannelsesområdet. Løsninger, som professionshøjskolerne også skal være en del af i fremtiden. Med udsigt til krav om omstillinger og effektiviseringer de kommende år, også på folkeskoleområdet, er det nødvendigt, at vi har mod til at tænke i helt nye løsninger. Teachers TV i England har vist, at vi med lærer-TV kan skabe både stor opmærksomhed og mange gode, konkrete resultater på alle folkeskoler, oven i købet for en relativt lav pris per lærer og i hele Danmark på én gang.